jeg tager imod denne årstid. Og ligegyldigt, hvordan vejret er udenfor, har jeg altid en solstråle i mit hjerte, der glimter og sender sine varme og kærlige stråler videre ind i hele mig. Jeg vælger at forblive nysgerrig, uanset hvor gammel jeg er, og uanset hvor meget jeg har set, er enhver oplevelse stadig ny for mig. Jeg vælger at være åben og fleksibel over for alt nyt. I dag forbinder jeg mig med jordens styrke. I dag vælger jeg at lade mig bade i himlens lys. Jeg vælger nu at åbne mit hjerte, hvor min sjæl bor. Og lige netop i dette øjeblik ser jeg alt det smukke omkring mig. Alt er en del af mig. Hvert snifnuk minder mig om, at jeg er et sandt mirakel. Jeg er mit eget mesterværk. Jeg har ingen forkerte følelser. Jeg mærker nu, at alle mine følelser er rigtige for mig. De er alle kommet for at fortælle mig noget, jeg kan lære af. Uanset hvor mørkt det er, holder jeg lyset tændt inde i mig. Fra i dag og alle dage fremover vælger jeg at passe på mig selv. Det er aldrig egoistisk, når jeg passer på mig selv. Det er kun klogt og nødvendigt. Jeg giver slip på alle mine begrænsende overbevisninger, tanker og meninger, jeg har om mig selv og om andre mennesker. Jeg vælger nu at give helt slip på alt fra dette år, som ikke længere tjener mig.